Det var dejligt. Hold kæft, at de gider at klæde sig sådan ud og komme i bladet. Det er sgu da ikke, ellers ikke, det er sgu da ikke helt tosset. Der kommer sgu ikke så meget ud, hva'? Nej, det gør der sgu ikke rigtigt. Det ligner jo lidt, at vi står i samme situation os to. Ved du hvad, skal jeg ikke bare gå ud og lade dig blive færdig, så venter jeg bare derude? Jo, okay. Jo. Tak.
Oh.